Nu filmer jeg. Nu filmer du. Okay. Hvad sker der nu? Nu har vi så fået lavet vores maling her, og nu skal vi over og male med det. Ja, kan lige se en stopper. Det er så malingen. Det er malingen, ja, som sagt. Mos, yoghurt og øl. Mos, yoghurt og øl. Ja. Og hvor meget skal der være hver? Der skal cirka være en deciliter øl, en deciliter yoghurt, og så et par gode håndfulde mos. Okay. Sådan der. Så det er mest mos? Mest mos, ja. Og det er en god idé lige at skylle mosset. Ja. Lidt med hurtigt. Og nu skal vi så finde et sted, hvor vi kan stå lidt i skyggen. Ja. Og hvis vi ser herude. Har vi en glimrende væg her. Ja, den er jo så... Så er det hvad der er nord og syd her. Ja, fordi jeg tænker, det der er nok mere syde, den vej. Ja. Så vi skal jo næsten derud. Se der, vi har et kompas her. Har du et kompas? Fandme et kompas her. Okay. Fandme langt ud. Det skal kalibreres først. Ja, det kan vi også. Den vej. Okay. Jamen, så er det jo hip som hap. Så kan vi jo lige så godt gøre det her som i Danmark. Skal vi bare tage den her? Jo. Så er det bare stille og roligt. Og stå og trykke ind her. Det går meget godt. Der kommer så til at stå bilfri by her efter et stykke tid. Skal vi bare huske lige at komme og vande en gang imellem, så ikke det dør. Og så er det ikke forbudt det her. Nej. Det er det gode af det. Det er virkelig bare at plante. Det er bare at plante lidt ud her. Og være med til at reducere CO2 og rense luften. Det samler også noget CO2 sikkert. Så det er jo dejligt flot at se på. Jeg kommer tilbage om lidt. Det gør du bare.